Velkommen herinde i mit køkken og til min anmeldelse af den her smukke maskine, en Teddy Bjørn rørmaskine. Jeg har selv anskaffet den for nogle måneder tilbage og har været utrolig glad for den, så i dag vil jeg fortælle jer lidt om, hvordan den dur og hvad den er god til. Lige så snart man pakker den her maskine ud af kassen, så ved man, at det er kvalitet, man har med at gøre. Den vejer simpelthen 15-16 kilo, så når først den står på køkkenbordet, så står den altså også godt fast. Det giver et dejligt indtryk af, at det er en solid motor, der gemmer sig herinde bagved. Til Bjørnen her der medfølger noget forskelligt udstyr. Der er en degkrog, en kogsspade og et piskris. Det er alt sammen lavet i rustfrit stål, og man kan mærke, at det er altså igen kvalitet, det er tungt, og man har lidt en fornemmelse af, at det kan holde til en del. Der medfølger også en stinkskærm, som sidder her på indersiden. Og så en ifyldningsbakke, som simpelthen bare lige monterer på siden af kanten her. Meget nemt at gå til og tage af på. Til rørmaskinen her der medfølger en skål, som kan se her 5 liter skålen og et låg hertil. Hvis man bruger sin rørmaskine meget, så vil jeg nok anbefale, at man anskaffer sig et ekstra skål, så man har lidt at skifte med, hvis man skal lave flere musser eller har en dej stående på køl og hæve i den ene skål, så har man den anden at køre videre med. Når vi kommer til selve maskinen, så åbner man den hernede ved lige at trykke tilbage, og så kører den automatisk op. Skålen kan på og afmonteres. Det er en 5 liter skål, der fører med her, og man sætter ned og kører rundt. Når man lukker til den her, så skal man lige give den et tryk her til sidst, og det er simpelthen den her sikkerhedsmekanisme, så før kan den ikke starte. Når man starter til den op her, er det en trinløs indstilling, og så kan man lige stille køre den opad. Som I måske kan høre eller ikke kan høre, så larmer den utrolig lidt. Det er nok noget af det første, jeg lader mærke til, når jeg begynder at bruge den her. Hvis man står om aftenen, eller der er andre hjemme, så kan man næsten ikke høre, at man står ude i køkkenet og kan skrue helt op for den, uden at den larmer. Jeg har lavet en lille test for at vise forskellen på min gamle rørmaskine, en KitchenAid Heavy Duty udgave, og den nye Bjørn her i forhold til, hvor meget de larmer. Jeg starter med at lave en lydtest, så jeg har fået sådan en lille decibelmåler, og så prøver vi bare lige at se forskellen i, hvor meget de larmer. Den her piker på 91 decibel. Så nu prøver vi at sammenligne med den anden. Den piker på 79 decibel. Så det er altså en forskel på 12 decibel. Motoren i Bjørnen her er 500 watt, og man har virkelig et indtryk af, at der er noget momentum bag, når man begynder at køre. Specielt hvis du skal trække en del dej, så har man fornemmelsen af, at den bare kan blive ved. Den er til gengæld også så intelligent, at hvis det bliver for meget for den, så stopper den automatisk og afkøler. Hvis vi nu siger, at vi skal lave noget dej, så sætter vi dejkrogen på. De monteres alle sammen ret nemt ved lige at køre den op og klikke på. Ned her, og så skruer man bare op for den. Noget af det, som jeg allerbedst kan lide ved Teddyen her, har jeg fundet ud af, mens jeg har brugt den, er måden den ælter på. Man fornemmer nærmest, at den skubber dejen ned igen og igen, hvor min gamle rørmaskine simpelthen bare drejede det rundt, så dejen ligesom kørt op ad dejkrogen.
Det sker altså ikke i den her. Den får alt med i bunden af skålen og bliver ved med at ælde det ned i bunden af skålen. Så man får altså fornemmelsen af, at den virkelig får gennemarbejdet det her dej, får dannet en rigtig god struktur inde i dejen, man er ved at lave. Hvis man skulle nævne noget negativt omkring den her maskine, så må det være, at skålen her godt kunne have været en lille smule større. Det er en 5 liter skål, som er meget normalt, men når man køber en maskine, som kan så meget som den her kan, så får man lyst til at lave det i større mængder. Derudover kunne man også godt have ønsket sig en ekstra skål fra start, men det kan man så heldigvis købe med som en ekstra tilbehør. Teddybjørn-maskinen her er en investering. Den koster lidt penge, til gengæld får du virkelig kvalitet for pengene. Det er en maskine, der vil holde i utrolig mange år, selvom du kører den hårdt hver eneste dag. Min anbefaling herfra vil lyde, at hvis du er ude efter en rørmaskine, som er utrolig kraftig og samtidig utrolig støjsvag, så vil det her være noget for dig. Jeg kan i hvert fald varmt anbefale den herfra, men jeg tror også, at når først du får den ind i dit køkken, får du aldrig lyst til at tage den ud igen. God fornøjelse med det.